Det kan det, jeg smager. Tror du, der er penge i det? Ja, det tror jeg. Hvad så, sommer, velkommen tilbage til den her video. Og i dag, der skal vi spise 10.000 kalorier hver. Det her, det er en meget, meget populær video på YouTube, som vi har gemt. Vi har ventet med at gøre det her, til vi føler, at det var det rigtige tidspunkt. Og det bliver bare aldrig det rigtige tidspunkt. Nej, så derfor så bliver det i dag. Det er sådan, at klokken, den er ved at være... Yes. Alice. Så det er super dumt. Altså, jeg ved, vi ikke kommer til at fuldføre den her inden klokken 1 i nat. Så må vi bare være længe op i nat. Vi skal i hvert fald fuldføre den bare nogenlunde. Det er sådan, at Camilla skal spise 10.000 kalorier, og jeg skal spise 10.000 kalorier. Men altså, man skal jo være godt og grundigt blind i skærmen, for ikke at kunne se, at Camilla, hun er jo ikke særlig stor. Jeg er 1,60 stor. Du æder med mig ikke 1,60. Jo. Det, der skal ske, det er, at vi skal op i Bilka nu her og hente en røvfuld kalorier. Vi skal hente så meget ulækkert mad. Vi har ikke spist noget i dag. Vi har ikke engang drukket noget vand, altså. Skal vi ikke bare komme derop af og så bare fylde indkøbsvognen med alt, der ser lidt ulækkert ud? Jo. Fedt. Lad os komme derop, mand. Vi kan stadig se, at kun 30% har abonneret. Så husk lige at gå ned og smid et subscribe, så du kan se vores videoer hver evig eneste søndag. Godt sagt, skat. Ja. Især når vi laver sådan en video her. Altså, vi har brug for jeres støtte. Det vi starter ud med, det er sådan en base her, og det er måske ikke sindssygt kaloriefyldt, men jeg tænker, at det er måske meget godt for lige at vågne op. We need some energy. We need some energy to finish this challenge. Og som I kan se... Hvad er der, Miffa? Som I kan se, så er der 237 kalorier i sådan en base her, og der er jo stadig et godt stykke op til 10.000, ikke? Ej, det var lort. Det var lort. Let's go, Sredic, beach, let's go, better ride. Du er så grim! Jeg skal ikke have de der fucking grimme ugabuga-flasker stående. Oh, men de må godt ligge der bare. Jamen, indtil du har drukket dem. Også bagefter. Nej! De smides ud! Nå, vi er kommet hjem nu, og I får lige et overblik over alt det, vi har købt. Her der kan I se bare nogle af de ting, vi skal igennem i dag. Der er ret mange kalorier lige her. Hvad skal vi starte med? Det er et godt spørgsmål. Jeg ved det fandme ikke, du... Jeg tænkte, der er chokoladeboller med Nutella og smoothie. Præcis det, jeg tænkte. Milkshake mix med vanilje, jordbær, bananer, chokoladeboller og Nutella. Lad os se, hvad jeg kan. Nej. Så jeg hedder mig klar med. Oj, jeg glæder mig. Det er sjovt, det her stadie, vi er i nu, ikke også? Kommer aldrig til at have et bedre stadie i dag, end det, vi er i lige nu. Nej, det er rigtigt nok. Kan vi lige regne ud, hvor mange kalorier, der er foran os her? Hvis jeg spiser de her to chokoladeboller med Nutella, drikker den her Fanta og drikker halvdelen af den her milkshake, så har jeg indtaget 991 kalorier. Og hvis du spiser dine fire mader, drikker halvdelen af den her, drikker hele Fantaen, så har du indtaget... 1.618. Ja. Vi har ikke regnet vores monster med endnu, fordi vi har ikke drukket vores monster endnu. Der er ikke så meget at sige end god kamp. Jeg håber, du giver liv. Jeg bliver virkelig overrasket over, hvor mange kalorier der er i sådan en bolle her. Og jeg kan bare ikke lide nu til. Er du allerede presset? Det er bare røv svært at tykke. Der er også røv mange kalorier i Nutella. Det der sker, det er, at jeg mangler min sidste bid, så jeg har spist alle fire halve boller. Jeg har også drukket godt af den der milkshake, vil jeg mene. Ja. Folk var lige ulækker med Nutella på. Vil du have den her? Du kan ikke spise en halv bolle. Jeg synes, du ikke vil mere. Vi har snakket om. Jeg vil ikke mere. Du skal spise en halv bolle. Jeg kan ikke tygge det. Jeg går over og finder noget andet lækkert. Next up, det er de her macaroons. 455 kalorier, hvis man spiser alle dem her, ikke? Hvad er der sket? Ja. Der er sket det, jeg kommer ikke til at spise resten af den bolle. Jeg ved, den kommer til at mætte mig så meget, at jeg kommer ikke til at få noget resten af dagen her. Så når vi har drukket Fantaen, drukket milkshaken og spist vores macaroons, så har Tobias spist 1907 kalorier. Jeg har spist for 1142 kalorier. Det er bare med at komme i gang. Yes. Så meget mig sådan her. Ad, hvor det ulækker sådan noget her. Ej, jeg er faktisk også ved at brække mig nu. Nej, hvor vi tager det over for vores krop. Åh, vil du holde op? Koster de 60 kroner? Det var de overhovedet ikke værd, jeg ved, hvis jeg bunder det der nu,
så skal jeg ud og kaste op. Så fik vi gjort det, eller jeg fik gjort det. 1907 kalorier. Der er lige gået en halv time tid, du lige får lov til at sundre lidt. Jeg kunne have gået et kvarter. Vi fik færdiggjort begge vores fantager, og jeg er færdig med min milkshake, springs of the boys today. Ja, damn like. Du bliver nødt til at tage det hele i en kamp. Kom så, du bliver nødt til at få det hele ned, ellers så får du aldrig nogensinde det hele ned. Okay, sindssygt har vi ikke færdiggjort din milkshake. Det vil sige, at lige nu der er du på 1142 kalorier. Når jeg får drukket den her Monster, så er jeg på 2144 kalorier. Jeg får lige færdiggjort den her Monster. Hvorfor fanden får man ikke noget support? Hvad siger du til det indtil videre? Kan vi ikke lige rydde op, før vi får noget mere at spise? Jeg spurgte om vi ikke. Fanger du noget? Det var, jeg havde kattehår i munden, så ja. Hvor meget overskud har du på en skala fra 1 til total lazy? Total lazy. Så du er fucking lazy. Du har ikke spist noget endnu. Nej, du har ikke spist noget. Du fik lyst til nogle ostepops. Ja, jeg fik ikke lyst til. Og så vil jeg have nogle vingummier. Og der skulle du have 50 gram. Jeg tror, jeg vælger at gøre det sådan lidt enkelt for mig selv. Jeg har virkelig ikke lyst til at spise chokolade. Men hvis jeg kommer igennem den her, så er det alligevel 603 kalorier. Nå, du er i gang allerede, kan jeg se. Når og hvis jeg kommer igennem de her Ferrero Rocher, og efter drukket den her Fanta, så har jeg spist 778 kalorier. Hvis du kommer igennem det der, så har du spist 776. Så svært. Har det fucking jeg har det fucking klamt lige nu. Du burde tage en håndfuld mas, men i munden vise lidt vilje, i stedet for at sidde og gnaske en ostepop ad gangen og give resten til Miffy. Foran en jævla fedt, der er knallerne fedt, der hitter. Jeg har fået sukkershok, skat. Jeg er en flue! Gider det værd? Hui! Du må ikke spise monsterløg, kan du så komme væk? Jeg gider ikke! Jeg har skrevet, hvor mange kalorier du har spist, efter du har spist det her. Start, skat! Kom så, tre tilbage, babygirl. Det kan du godt, babygirl. Så! Jeg har ikke spist, men du har den i din hånd. Nice! Må jeg se din hånd? Den er i min mund. Men hvad med resten? Resten? Ja, dem du lige putter over i den andre hænder. Jeg har ikke. Må jeg se din højre hånd, så? Okay, de ligger alle sammen i din hånd. Vil du lige skynde dig lidt? Jeg har ikke flere! Det er jo godt. Skat, spis den. Hvad for nogen? Dem der er i din fucking hånd. Nej, du spiser sulten. Nej, jeg gør ikke. Jeg skal ikke have dem. Nej, men så må vi trække dem fra dine kalorier. Hvor fuck kom det fra? Jeg ved det ikke. Bare du ikke vil så. Men der vågnede, der fik jeg sygt meget sådan surt opstød. Jeg vidste godt, at når jeg rejste mig op, det var derfor, jeg var så lang tid om det. Jeg vidste godt, når jeg rejste mig op, så ville det komme op. Hvorfor går du ud på toilettet det i stedet? Det ved jeg ikke. Vi lægger seriøst ind i sengen og nusser med vores katte. Og så går der 2 minutter, så falder vi begge to i søvn. Altså sådan from out of nowhere. Og vi har sovet længe i dag, så det giver ingen mening, at vi er så trætte. Så vågner jeg så til det her. Altså. Men skat, jeg tænker, skal vi ikke bestille noget Mac'en? Vi skal videre i processen, og vi har besluttet os for, at vi vil bestille noget mac. Det har vi faktisk gjort, som I kan se. Klokken den er ved at være 8:30. Så er vi her igen, mand. Hold kæft, jeg er snart træt af jer. Når man spiser så meget mad, og så meget usund mad, og så meget fedt og sukker, ens krop går fuldstændig ned. Man mister al energi, man mister al lyst til at lave noget. Men det eneste, man har lyst til, det er bare at ligge. Lige før, da det var, jeg skulle have de her tallerkener, der er 3 skridt væk fra mig. Altså, du ved, man har engang overskud til at gå derover og hente det. Bare det med at snakke er svært, seriøst. Ja. Fordi at man, ens hjerne, den fungerer så langsomt. Det er blevet tid til mac'en, og hvad vi har bestilt, det kan I lige få lov til at se her. En sharing fries, 2 cheeseburger, udover det, så har vi bestilt 4 hvidløgsstift, og til sidst en sharing fries. Mixed teambox. Ja, min hjerne, den lagger derudad. En mixed teambox. For lige at blive stop, så er der i alt 2938 kalorier her. Nu tænker jeg bare, at vi skal dække det fuck ind, og så gør det så godt vi kan. Altså lige nu er det meget lækkert, synes jeg. Shit, mand. Jeg tror, jeg går i gang med ham her. Shit.
cheeseburger halsen der. Fuck, mand. Jeg nyder det stadig. Det er okay. Det er okay. Kom nu. Kom nu. Ja. Shit, mand. Damn, det er hot. Hvor mange kalorier er der i vand? Nul. Mener du det? Ja, skat. Er du done? Ja. Jeg synes, du har klaret det rigtig fint, skat. Tak nu. Lad være med at sige nusen. Lad nu være med at sige nusen. jeg synes, det er svært. Cirka 20% af en chicken fries her. Så har jeg regnet sammen, at så har du cirka spist 2.868 kalorier. Åh, jeg synes, det er meget overskueligt lige nu. Fortæl dig, at jeg har spist 4.728. Så vi ikke engang spist 10.000 sammen endnu. Det er, altså, det er fucked up. Det her er helt væk, altså. Ved du hvad, der kunne være sjovt? Der kunne være sjovt. Og sådan have et billede af mig nu. Og så i starten af videoen. Du vil kommentere lige på, jeg ved ikke, om man kan se det. Ja, man kan godt se det lidt. Jeg sveder fedt ud fra min pande. Jeg er helt sort under øjnene. Min makeup sidder dårligt. Armhuler lugter, jeg føler min tisko lugter, jeg føler mit hår lugter, jeg føler... Jeg er bare pisseulækker. Men nu skal vi ud og have bevæget vores stænger, så vi måske kan få en lille smule mere overskud. Lige nu, der ser det hele rimelig sort ud. Jeg kan ikke lige se, hvordan det her det skulle kunne lykkes, men som sagt, vi skal ud og bevæge stængerne nu. Åh, det kunne være content. Nej, det kunne det ikke. Jeg tror lige, nu bliver kørt over. Hvorfor er der en kat herude? Jeg står ved, jeg tror lige, nu bliver kørt over. Det vil være min skyld, fordi jeg snakkede til den med den her. Ej, jeg ville ikke kunne tilgive mig selv. Prøv lige at se, den her tur, den gav pote. Vi fik fat i greben prime. Men vi skal jo sjovt nok ikke smage på dem, for der er kun 20 kalorier i dem. Which would så be stupid. Så hvis vi vil se, at vi smager på dem, så hop ind på Tobias Møllers kanal og se videoen. Videoen er faktisk allerede kommet ud. Den kom ud i går. Det er en vlog, jeg har lavet over de sidste par dage. Kan jeg se? Det er en vlog på den måde. Det er en vlog. Det er en vlog. Okay, efter en lille Google-søgning har vi fundet ud af, at der er 160 kalorier per 100 gram i en avocado. Okay. Og så tænker vi at lave en guacamole til noget dip. Der var ikke flere Oscar Elias' chips tilbage, så det blev dem her. Oscar Elias' chips har været så populære, så der er simpelthen ikke flere tilbage. Nej. Af dem, og vi skulle lige smage dem der. Kan du riste tanden op? Kan jeg godt. I alt så har du i chips 401 kalorier her. Du spiser halvdelen af den her guacamole, hvilket nok ikke gør. Så er det 397 kalorier, og du har taget en cola, det er 139 kalorier. Det vil sige, hvis du kommer igennem det her, så er du på 3805. Det vil sige, at jeg ender på 5645 efter det her. Guacamolen er frisk. Vi ses lige om lidt. Jeg kan ikke mere. Camilla kan heller ikke mere lige nu, så... What to say? Det er dagen efter. Vi må bare helt ærligt sige, at vi kunne ikke mere i går. Efter vores sidste måltid, jeg sværger, jeg havde det så dårligt. Jeg ved ikke med dig. Altså, jeg havde det også fucking dårligt, og det var ikke kun kvalme, og man var overmæt. Det var hele ens krop. Man var så psykisk drænet, og det gjorde bare, at vi besluttede os for at lade være med at filme videre. Fordi når vi filmer, synes vi, det skal være sjovt. Og i går var det bare ikke sjovt. Vi går meget op i, når vi filmer med hinanden, at så skal det være noget, vi hygger os med, og det skal være noget, vi har det sjovt omkring. Og det i går, ja, man kunne sige, at vi kunne godt have gået all in og filmet videoen ud til klokken 4 om natten, og så fuldføre den. Men jeg kunne bare mærke, at min krop sagde, fuck nej, lad være, nu skal man ligge. Kæmpe respekt til dem, der kan fuldføre de her udfordringer. Jeg kunne også godt have gået ud og stukket to fingre i halsen, og så spise det nye måltid, og så gå ud og stikke to fingre i halsen igen. Men det synes jeg også er lidt snyd, og det er lidt for voldsomt i forhold til, hvordan jeg gider opføre mig i videoer. Jeg føler lidt, at man skal
kunne se sig selv i øjnene bagefter, og hvis jeg gik ud og brækker mig efter hvert måltid, hvad er meningen så med at lave en 20.000 kalorie challenge? Altså, det er ligesom at drikke noget vand, holde det ind i munden og så spytte det ud. Det synes jeg ikke holder. Når det så er sagt, så er det da pissehammerende ærgerligt, at vi ikke får spist mere. Man kan så sige, at vi gik i gang klokken 2:45. Vi skulle have startet noget før. Vi var faktisk kun i gang i 7-8 timer. Ja. Og på de 7-8 timer formåede jeg at spise 5.645 kalorier. Du formåede at spise 3.805. Havde vi gået i gang klokken 9, som man normalt gør i sådan en kalorie-challenge, så er der slet ikke nogen tvivl om, jeg havde nået det i hvert fald. Så havde jeg haft 6 timer mere at løbe på. Det var en challenge, og ordet challenge består i, at det er ligesom en udfordring. Vi klarede ikke udfordringen, og måske skal vi prøve en dag igen. Så ja, super dårligt planlagt, super dårligt tilrettelagt. Så er det. Det er en ny kanal, vi prøver ting af, og så er det. Hvis vi kunne nå at filme en video om, så havde vi gjort det. Det kan vi ikke nå, fordi at videoen skal op på søndag. Så vi håber trods alt, at I synes, videoen var grineren, og I fik nogle sjove klip. Camilla, du brækker dig. Og der stak jeg ikke 2 fingre her. Det var seriøst min krop, der bare sagde no, no, no. Det kan jeg skrive under på. Vi håber, at I har fået nogle smil på læben, og I har det skide godt. Og så ses vi næste søndag til en ny video. Hvis ikke I har set vores andre videoer, nu kan vi bruge lidt tid på det. Og så ses vi ellers om en lille uge, og så have det skide dejligt. Vi ses.